Hej, jeg hedder Anton, jeg er 9 år gammel, og jeg er blevet født med en hjerneblødning, som gør, at jeg er lammet i venstre side. Helt enkelt, cerebral parese, det er lammelse i min venstre side, så et eller andet sted, så kunne man jo egentlig bare gøre sådan her på mig. Og så, det herovre er ikke så godt, og det herovre virker fint. Jeg er egentlig bare mig, og gør, hvad jeg kan, men selvfølgelig er der ting, der påvirker mig. Min operation, jeg har fået lavet, det er forlængelse af min akillessene i mit venstre ben, sådan at det for eftertiden kan hjælpe mig med, at jeg kommer til at gå bedre. Den støvle, jeg har fået på, den gør, at den egentlig bare støtter mig. Efter operationen, der håber jeg mest på, at jeg kommer til at gå bedre, ligesom rygterne siger. Før operationen, der gik jeg, 500 meter max, og så kunne jeg ikke mere. Det kunne være fedt med et par 100 meter mere. Cerebral parese er et handicap, som kommer af en hjerneskade, som man engang har fået enten som foster eller i løbet af de første 2 år af ens liv. Folk med cerebral parese, de kan ofte have svært ved at lave bevægelser, for eksempel som at rette sin arm ud. Skaden i hjernen, det påvirker de signaler, som hjernen sender ud til musklerne. Det betyder, at musklerne, de lytter ikke rigtigt til hjernen, og så bliver ens bevægelser ikke helt, som man havde forestillet sig. Man kan ikke få cerebral parese til at bare sådan gå væk, men man kan den træne sig op til at kunne styre sine muskler bedre. For andre, så er jeg jo anderledes. En af de ting, som jeg godt selv kan mærke, men som alligevel er sådan lidt, det er jo, at jeg har lammelse i min venstre hånd. Alt det andre mennesker bruger 2 hænder til, det kan jeg ikke. Selvfølgelig er man anderledes end de andre, når altså lige nu kører jeg rundt i en kørestol, men jeg ser det ikke rigtigt. Altså, jeg føler mig ligesom de andre. Hvis der er noget, du gerne vil vide om min sygdom, cerebral parese, så stil dit spørgsmål ned i kommentarerne. Så er det simpelthen blevet tid til, at første gang, jeg skal træne efter operationen. Vi står herude foran klinikken, hvor jeg skal ind og træne, så lad os egentlig bare komme ind. Jeg går til genoptræning, fordi at jeg skal lære min fod at gå, ligesom jeg gjorde før operationen. Generelt bare sådan, ja, forhåbentlig kunne man træne op til at gå bedre. Så strækker jeg mig ud så meget, som jeg gjorde lige før. Er du klar? 3, 2, 1, stræk. Det kan godt gøre ondt i foden, fordi jeg skal gå meget, men ellers ikke. Sådan. Ellers så mærker jeg ikke rigtig det store ved det. Godt. En mere. Så er du pause. Godt. Sådan. Godt. Så bliver vi simpelthen færdige med at træne, men nu skal vi til at ned i skobutikken sammen med en ergoterapeut og så købe nogle sko, så det bliver fedt. De sko, jeg har været ude at købe i dag, det er sko, som meget gerne kunne støtte herop af min ankel og min, sådan jeg kommer til at gå bedre her, sådan den støtter mig, og sådan at det undgår, at jeg ikke skal have skinner igen. Grunden til, at jeg ikke vil have skinner, det er simpelthen, at jeg kan huske den gang, jeg havde det for første gang. Altså bare lige der kom et enkelt sandkorn ind, så var det jo svært at skifte, fordi at nogle gange var man ude, og sådan, der kan man jo ikke bare lige til skoene af og til skinnen af, og det var noget værre. Det skal jeg bare ikke ud i igen. Jeg håber, at de her sko, vi har købt i dag, at det er dem, der gør, at jeg ikke aldrig nogensinde skal have skinner på igen. Det vil virkelig være mit største mareridt, altså helt ærligt. Så. Nu er den dag endelig kommet, som jeg har ventet på så længe. Nu skal jeg endelig have den her. Jeg håber så meget på, at de siger, at den her må komme af, og jeg passer godt på den. Fordi altså virkelig, jeg kommet herud, jeg har endda fået fri fra skole til det her. Nu skal den bare af. Det ser rigtig godt ud nu. Skal du hjem og træne? Nu er vi endelig lige blevet færdige, og jeg fik den der af. Det er det bedste, der overhovedet kunne ske. Jeg vil bare lige komme med en lille update på, hvordan det er gået, efter jeg har fået skinnen af. Jeg føler, det går i den rigtige retning. Og altså, jeg er faktisk nærmest blevet bedre til at gå uden den der skinne på. Jeg synes, det går okay. Hej. Tusind tak, Anton, fordi du havde lyst til at dele din oplevelse med os. For det nye år dig til at tænke nye begyndelser og nye vaner, så har jeg altså lavet en video, hvor at I kan se mine tips til, hvordan du får det bedste år nogensinde. Og det kan du se lige her.